Jeg er lige på et lootjagt, som jeg sådan kan lige forsvinde lidt. I må gerne lige flytte jer lidt. Jeg er lige i gang med at finde alle mulige ting. Kan I ikke bare gå? Ja, det kunne da være meget smartere. Ja. Jeg dræber en, der kommer en. Jeg dræber en, der kommer en. Okay, ikke den her gang. Nu går jeg så hen mod en. Nej. Dræber bare instant. Yes. Hvad har du der våben? En hammer. Fedt. Nej, det skal have nogle klag, så. Ikke helt sådan bare. Og jeg skal bare, hvor du hen er, stadig nede i den der false del. Nej, jeg er kommet lidt videre. Lækkert. Jeg er på vej sydpå. Jeg er i byen over false del. Eller ikke i den der Delta Perk Range Station. Nej. Ranger Station. Den har jeg været i. Men Mountain, et eller andet. Jamen, jeg kan ikke selv se det. Fordi okay. Min pil er lige over navnet. Nå. Okay. Lidt uheldig. Ja. Kan man svømme? Det burde jeg finde ud af. Det kan jeg ikke. Så er bare et hus, hvor der er køleskab og alt muligt, og der bare intet mad, der ligger. Det er lidt steneren. Great. Ej, der er også en computer. Men vi mødes vel sikkert den der Goblin Peak, eller andet, eller Campus City. Det er en af de store byer der. Det er ikke særlig godt at mødes i dem. Okay, men Goblin Peak, et eller andet. Ja, det er sådan en safe area. Ja. Er det hvor folk ikke må dræbe hinanden eller noget? Man kan ikke dræbe hinanden. Fedt. Og hvor man så kan lægge ting i sin bank, kan man sige. Ah. Der er jeg i hvert fald på vej ned. Yep. Der er sådan lidt langt, men hvad fanden? Ja, lidt. Signe sendte en besked. Ja, hun alligevel det. Det står på Facebook. Svar på din telefon. Og hvad? Endnu en pistol. Er det useriøst? Og den er 5 skud. Nice. Så jeg har 2 pistoler. Lex. Ja. Der er overhovedet ikke nogen zombier her. Nej. Jeg går også bare på vejen. Jeg har ikke været herinde. Oh, hvad er det der? Fire. Det gaber der noget sult. Er det fint nok? Jeg skal bare tjekke alle de her huse her. Og bare jeg kan finde noget lev. Det bliver den der bag. Gør så, en zombie er gang. Nå, liv. Du kan bare spise for at få liv, jo. Ja, men når man ikke har noget mad, så... Ja, det er lidt et problem, så. Er det ikke bare... Nå ja. Der vil jeg gerne have over. For det lods, for det lods. Lol, så er der bare sådan en baseballball her. Her er det som minibog. Hvad skal jeg få fat i det? Ved jeg ikke. Jeg har et baseballbag med søm i. Jamen, det ser ret rent. Det ser ret brutalt ud, det her. Nå, det kan man ikke bare få fat i. Det står bare der. Det er lidt fucked. Jeg kan se en player. Pas på nu. Jeg kravler bare. Ja,
Skal jeg på et drik? Det går ved, at vi har taget en af de her server, hvor der ikke er vildt mange på. Ja. Det er, at der ikke er så mange cheaters. Ah. Der har været sådan en periode, hvor der var folk, der fløj rundt og kunne dræbe alt muligt. Det er jo nederen. Ja. Meget nederen. Jeg ved ikke, om jeg tør gå ned og slå på ham, eller om jeg bare kravle videre, eller bare ligge mig, eller... Eller, ja, jeg ligger over noget, men bare blive liggende. Yes. Nakker lige tre zombier. Hvad er det der? Bag of chips. Oh. Det har jeg også herhjemme. Nå, det gav så ikke. Ja, det har du. Det kan ikke leve. Jeg vil have leve. Er det et supermarked? Oh, den der zombie, den hvor er helt alene. Det skal dø. Jeg ved ikke, hvor han blev af. Jeg satte bare på komputer. Det kan jeg forstå. Ind i en by med zombier i. Åh, der er mange. Jeg ved det over. Der er en lille smule zombie i den her by. Det burde betyde, at der er et eller andet loot i den. Der er loot i alle byer. Det er der. Og det gode ved det her forhold til Daisy, at der er så meget loot, synes jeg. Ja, Daisy, der var det mega svært at finde noget form for våben. Ja, jeg kan selv høre nu, hvor jeg bare har fundet to pistoler. Bare sådan, men ja. Der er godt nok ikke særlig meget nogle skud i, men det er jo så det. Ja, det er jo mindre detalje. Der er også fundet nogle shotgun ammo, så. Jeg har fundet en Jason-maske. Jeg vil hellere have sådan en chok. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme derhen. Sådan lige. Men jeg tager bare zombierne sådan lidt efter lidt. Okay. Der kom så tre. Det var ikke lidt. Fire, tror jeg. Oh. Chocolate bar. Dø nu. Backpack is full. No. Så skal du spise et eller andet eller noget. Bare for at tømme lidt. Bag of chips. Hvis der kun er en af dem, så er den. Du mangler vel også noget mad eller noget? Næh. Det gør jeg ikke. Det gør du ikke? Nå. Næh. Vildt. Hvad er det? Giv mig liv. Nej, jeg må ikke leve. Benzintank måske er altid en god idé. Ej, nice. Nice. Hvad? Jeg har sådan en red dot ting. Fedt. Så nu skal jeg bare have et våben, jeg kan bruge det til. Det er så det næste. Det vil måske hjælpe en lille smule. Jeg har fundet endnu et baseball bat. De larmer. Hold kæft, hvor de larmer. De larmer rigtig meget. Men jeg er bare sådan helt hårdt efter mig nu. Åh, shit. Det er ikke min skyld. Jeg skulle bare frem til tankstationen. Nu tror jeg dør. No. Jeg døde! Nej. Du er dead, eaten by a zombie. Så må du lave en ny. Kan jeg ikke spille videre på min gamle? Nej. Nu skal du vente noget tid, før den lever op. Eller man kan revive den. Hvis man kan kalde det der. Det lyder da meget skært. Du vil spise nogle chips imens. Eller lave en ny.
Ej, jeg er ikke gået i sort, min skærm. Nå, ja, så må du vente. Tak. Øno, tak. Jeg vil have noget at leve. Giv mig noget at leve. Vores I har stoppet responsing. Og så må du prøve at starte det igen. Mhm. Åh nej, jeg skal to efter mig. Jeg skal kun have en. Okay. På et tidspunkt så kunne man dræbe en player med to slag med lommelygten. Lige meget hvor man slår. Det var sjovt. Der var nogen, der flippede helt ud, når de havde syge sniper og alt muligt. Fedt. Ja. Det var sjovt. Og painkillers, det mener jeg går. Ja, jeg har fået liv. Ja. Så nu kan jeg måske leve et slag af en zombie. Kom her. Jeg kan godt lide at gå mod en zombie. Bare for at ville dræbe den. Det er også meget sjovt. Ja, ja. I just want to kill you. Så er jeg et supermarked. Det er hvad vi har. Back der, er hele 13 inde på serveren nu. Wow. Åh, oh, can of pasta, chips og nøje og sodavand og... Nice. Jeg har bare ikke plads. Jeg skal se. Den der, det var bare et som den der dårlig også. Den der, man bliver sgu aldrig forgiftet, det har jeg ikke oplevet. Yes. Pistol laser. Nice. Du bliver bare ved med at finde alt muligt fedt loot. Ja, jeg gør. Det er helt vildt. Er det også day night cycle det her? Ja, ja. Åh oh, nej. Vi skal aldrig spille om det. Never. Kan du høre noget underligt lyd nu? Ja. At du drikker eller andet, eller spiser noget, tror jeg. Wow, jo. Det kunne jeg godt. Hvad var det? Er det der stadig? Nej, det var bare lige kort. Skal vi prøve igen? Nej. Hej, hvad laver du? Jeg ved bare godt, hvad det er. Og jeg er spawnet samme sted. Åh. Jeg er sådan en... Vetter dems. Kan jeg gå ned og samle mit loot? Ja, ja. Hvad skal jeg så? Nej, den gav mig ikke noget. Drop den der, for at tage den der op. Og kast den. Yes. Okay, jeg kan bare se zombie eller noget. Fuck det, vi charger dem. Okay, hvad skal vi så? Jeg skal ned til den farm der. Det skal du da. Som jeg må dø for det, igen. Åh. Oh.
slappe af. Jeg har 8 kilo på mig. Jeg kan bære 10. Det er godt. Hvorfor de lavede det om, før der vejede ingenting? Pus dog. Ja. Lad være med at forbedre spillet.